Anne-Marie trækker øl. En dag fanden skulle fæste der mere til Jens Kræmer. Her står sådan en stodder, og tror, at han skal lære med, hvordan den skal brøve, og hvordan den skal borge, og hvordan den skal lære en flæskbøst i lov. Og pinguen og gjerrig, det er jo et svin. Hvor pot på øl, så kigger han ind. Så tog han for møg og hans mel og hans molt. Og så skulle han have spurgt ham, tog kjerner solgt. Jeg har en kendt morgen. Det er alle så møg, som den usle spætte tog vanden skal løge. Så kan han lave vejle og slå med der, så det riste i både talerner og far. Han bliver der hjem til længere og var. Nej, hun så der stæsede til grænskrige. Der kunne hæsen have haft en nøg bage. Han bøg med en bøst, så tyk som min lår, og tog al en villest for i et gård, for uden min løn. Men der var jo bøn, og han så jo ingi, og det er et søn og to og mand, og de er skidsløs knæt. Så der blev ingen brød og den bæt. Det her sagde jeg også til, at han ville have tavlen med. Ja, sådan til kuden da. Men hvad kunne det gavn med? Så han er jo gammel og grå i bæret, og snor der så grim, som en menneske kan blive. Som nu den her sørger hantering med øve. Avlskot har en mand, der er skild. En skal tage en vær. Så det er da de færreste kan gå og skilt sig en kæreste. Men just det mænd findes en øje, en kan lide over. En kål og slå bundet på. En venskab og slide over. Ja, det kan han da koste hjælpen at besvære. For fanden så hjælpen en tønden høj kære. Ja, det skal nok passe. Jo, det var alt her. Så var der også andre ord til jer. Når troget med sønder til soren har lomme. Her går jeg og gemmer hver del, som han gamle. Jeg var og lidt for den skødesløs dreng. Jeg elsker ham. Også så det er forholdet. Han spiller hænger over min seng. Ram, den kostede mig en javn rigstoller. Han kom her så tit, min husband var ude. Sådan hen og aften, nær alting var stille. Åh nej, hvor blåen der kanter og vel, så snor til såren han pækker på at roe. Og når han kom ind, blev der ingenting spor. Han holdt så godt, som en menneske har. Ja, han lærte den regere lønt mere end en må, og må søn ved, hvad takken vil få. Og ingen skal sige, tage bjerget eller krate ham. Men lå han for længe, ja, hvad tog, så var der ham. Og så skal han nu have hørt i at bøg til den forbandede flanny. Med et fløj, både nætter og dag, står og drøvsker efter ham. Åh, Jesus, hvor blev jeg da lige ved at losse i går på at kjære. Jeg stod med nogle andre og glovede på tolle tammes hans kos. Jeg vender mig om og går afsted. Og hvem tror I, jeg møder anden som mæt? Hun bruser forbi mig, sådan en kalvbrus. Med buren, de brede, så vel som de smal. De bløste jo om hende, som de var gal. Og at tage for svære med, nej, lad mig nu et band. Men det er da både sikker og sand, til de høje kost over 7 mark er alt. Og sådan en stykke hjem, hun har jo godt ved at hæse. Hun har jo en for og en kjærest til at klæse. Men hvor har hun en sølle javl, vel og glæde? Der stod jeg bed i en knude om i klæde. Hvor kan jeg hjælpe til en vise sin vrede? En er som en er, og som en blå og herre. Og mugge må ham, er der ingen, der tør. Men tag den kæreste, nogen holder ved. Nej, det skulle nogen holde over til. Og må let roes, og så må hun viskes til en Janni som mæt. Jeg er atøvs, hun skulle piskes. Jeg viser afhold, mate. Som er blot rejt. Åh, Jesus endda. Det er tag, der er træt.